jeg en tjort, så følede jeg den ikke så meget. Men det er en afgjort ting, at jeg er en vigtig mand. Derfor føler jeg mere end andre. Og derfor må jeg jo drikke. Jeg har en forbandet historie, som er bedre for en mand, der er Kom wrong house, fool!
får lyst til at tælle udenom verden. Jeg må i krop. Blæk og tak, blæk. Så er det nogen af mine forfædre, der er igen. Hvor er min mormor? Var de bløde? Det er for en skiver brændvin, Jeppe. Ich danke dir, Jakob. Zeig dir, dass die Dürren holt, das ist dein Willens. Na, hör, du snack Tysk, Jeppe. Ja, das ist ein Gammel, das. Jeg snakker lidt gerne, uden jeg er fuld. Nå, ja, så snakker du det ringeste en gang om dagen. Jeg var soldat i 10 år, og skulle kunne forstå min sprog. Nå, ja, vi var jo kompagni sammen i 2 år. Ja, det er sagt. Jo, jeg er rejt. Du blev jo hængt. Den gang, da du løb bort ved vidt. Jeg skulle hænges, og jeg fik pardon igen. Sådan er jeg hjælper så mange mand. Skadet, hvor du behagelig er op. Det er jo sætteren af verden. Gå ind i den vold. Jeg har kaffe på dig, Jakob. Den viser jeg selv nu på Jakob. Hvorfor? Jeppe, det er så tåligt, som du mener. Skim, du nu har flere penge. Jakob, du går over, der får en stiv eller to, ikke? Du tåler og træk mere blød. Ja, da. Ja, det smagt, der vil. Og gæsterne skal overvælde sig i mit hus. Hva? Og træk mere, end vi har fået der. Så det er en synd. Jeg vil hellere miste min næring. Nej, jeg har jo så meget, der ønsker mig, Frederik. Nu skænker jeg en finger. Tænk, at du har en lang vej at gå! Lang vej! Hold slut! Jeg har holdt i en pæn! Hey. Hvor vel, Jeppe! Hey. Hey. Hvor er løbet på! Hey! Hold! Hey. Hold slut! Hold i skar! Hold slut! Nej! Hold! Sing godt, Jeppe.
sin godmor. Det er en drøm.